Jeg mener, at det er enestående, at en offentlig myndighed har kunne spare de her 40%. Da jeg kom ind til Skat i 2005, der var vi 40 i afdelingen. 5 år efter, så var vi 8 til samme arbejdsbyrde. Man går ikke ud og siger, at det var noget lort, det skrotter vi. Det er en succes. Altså, det skal være en succes. Fem andre chefer er blevet sendt hjem. De er ikke fyret, men de er blevet sendt hjem. Du er her nu. Hvordan skal vi forstå det? Man troede måske ikke, det kunne blive værre, men det kan det, når det handler om skat. Skat dropper nu at inddrive gæld via et omdiskuteret automatisk system. Nu viser det sig nemlig, at hele Skats skandaleramte IT-system, det der kaldes EFI, bør lægges i graven for altid. EFI-systemet er kun 2 år gammelt, da det i september sidste år bliver skrottet. IT-systemet får skyld for, at der ikke bliver inddrevet gæld, som der skal, ude hos borgerne. EFI skulle have været et unikt IT-system til at overtage pantefodernes arbejde med at inddrive danskernes gæld til det offentlige. Den, som lige nu er over 78 milliarder kroner. Det er udelukkende den gæld, som Skat ved, at borgere og virksomheder skylder. Oven i det kommer svindelsager og fejl. En stor del af restancerne vil ikke kunne inddrives, for eksempel fordi folk er gået konkurs. Men mange milliarder ville kunne hentes hjem, hvis Skats inddrivelse fungerede. Det er i sensommeren 2013 Jesper Rønnow Simonsens første store opgave som direktør at sætte det stærkt forsinkede EFI i drift. Men forud er gået et forløb med mange advarsler. Et halvt år før EFI's start ankommer firmaerne, som leverer systemet, til møde i Skat. Vi har talt med en af dem, der var til stede. Leverandørerne advarer om, at systemet ikke er testet tilstrækkeligt, og at det ikke vil fungere ordentligt på trods af de 5 års udvikling. Leverandørerne forsøger altså at få Skat til at trække i håndbremsen, mens det stadig er muligt. Og Rigsrevisionen bakker op. De skriver: flere af de problemer, som er opstået efter påbegyndelsen af den trinvise idriftsættelse, var kendt forud for den trinvise idriftsættelse af EFI, hvorfor Skat langt tidligere burde have iværksat en plan for håndteringen af problemerne. Formanden for statsrevisorerne undrer sig over, at Skat overhørte advarslen. Så bliver det så i driftsat i 2013, velvidende, at det ikke var velfungerende. Men det var simpelthen ligesom blevet et must. Skulle det i gang. Det tålte ikke flere udsættelser. Og så viser det sig, at selv nogle af grunddataene ikke var i orden. Og sådan et system kan umuligt fungere. Man er for ambitiøse med hensyn til evnen til at udvikle meget, meget komplekse systemer inden for kort tid. Og den form for, kan man sige, overmod har altså kendetegnet processen. Og jeg vil jo sige, at man skal have lukket øjnene rigtig godt til, før man overser alle de problemer, der ligger med ting, der ikke er testet. Jeg kører. Du kører bare, Thomas. Godt. Hvorfor har du som øverste chef i Skat ikke reageret på de advarsler, der har været om, at EFI ikke ville fungere? Selvfølgelig var der nogle forskellige risikoelementer i det.
Men der var ikke noget på det tidspunkt, hvor vi satte det i drift og indikerede, at det ikke ville komme til at virke. Men når selv leverandøren, altså KMD i det her tilfælde, siger klart til jer i Skat, at der er så mange problemer med systemet, at vi tror ikke på, at det kan komme til at køre. Hvordan kan du så alligevel give grønt lys for det? Alt det spørger jeg jo dem, der sidder med projektet, har ansvaret for gennemførelsen af projektet, har I taget højde for de forskellige advarselstegn, risikobilleder og alt mulige bekymringer, der nu måtte være omkring det. Og svaret var ja, EFI vil komme til at virke efter hensigten. På pressemødet den 25. september 2015, hvor du taler om nedlukningen af EFI, eller begynder nedlukningen af EFI, der siger du, at du blev advaret om problemet, men der var ikke nogen, der sagde stop, stop, stop. Der er jo ikke på noget tidspunkt i det der forløb sådan set nogen, der har sagt stop, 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 stop. Men du er jo formand på det her tidspunkt for den styregruppe, der styrer EFI-udviklingen. Er det ikke dit job at sige stop, hvis der er advarsler? Eftersom at den indstilling, jeg fik, det var, at der var håndteret, altså de risikomomenter, der var, de var håndteret eller var til at håndtere, og der ikke var nogen grund til ikke at gå videre med et driftssæt EFI, jamen, hvorfor skulle jeg så træffe en beslutning om at stoppe EFI? Du sagde, at du trådte til som direktør her i Skat, at din vigtigste opgave var at få EFI op at køre. Og hvis du ikke kunne løse det, så var du ikke den rette mand til jobbet. Hvordan har du det med den udtalelse nu? Ja, der er jo sådan nogle ting, man skal passe på med at sige på en eller anden måde, og det er jo været en af dem. På trods af Skats mange møgssager, så kan de ansvarlige chefer glæde sig over, at deres bonus stiger voldsomt. Trods skandalerne er de ansvarlige chefer i Skat blevet belønnet med klækkelige bonusser. Det ser ud som om, at lederne bliver belønnet. Jo flere skandaler der er, jo mere får de i løn. Topchefer i Skat modtog i 2013 personlige bonusser for at sætte det omstridte IT-system EFI i drift. Alle 7 i Skattedirektionen har stående i deres resultatlønskontrakter for 2013, at de får en bonus, hvis de blandt andet sætter EFI-systemet i gang. Den samlede bonus i 2013 var på 550.000 kroner. Så de får altså deres bonus, før systemet kører tilfredsstillende. Det har formanden for Statsrevisorerne været skeptisk overfor i en artikel i Berlingske. Hvis en chef får bonus for at sætte noget i drift hurtigere, så er det fristende at presse på. Dermed kan bonusen være med til at tilskynde til uhensigtsmæssig adfærd. Jeg vil sige, på det niveau, vi taler om her, hvor vi taler om styrelsesdirektører, som står i spidsen for rigtig komplekse organisationer, som skal en masse andet end det, der står i kontrakten, så synes jeg, det er forfejlet at bruge direktørkontrakter. Og så er der jo også den udfordring med sådan nogle økonomiske incitamenter, at når man kobler det på, så kan man jo i endnu højere grad risikere, at man så at sige forskyder opmærksomheden hen på nogle helt bestemte mål, frem for på, at organisationen som helhed gør det, den skal. Rigsrevisionen synes også, at det her er interessant. De lægger i denne tid sidste hånd på en undersøgelse af, om chefer i Skat har været så optaget af egne resultatmål og bonusordninger, at de har slækket på kontrollen. Ja, din resultatmålskontrakt, der fremgår det jo, at din bonus er afhængig af, at man får implementeret EFI. Synes du, man kan sige, at det er sket? Altså, nu var det jo sådan et mål ud af mange mål, som var en del af min resultatkontrakt. Og det er korrekt, at det indgik jo som en del af den resultatløn, som jeg fik tilbage i 2013, ja. Men synes du, det er sket? Synes du, man kan sige, at det er sket, at man har fået implementeret EFI? Ja, det er det jo så ikke. Så synes du så, det er rimeligt, at du har modtaget bonus for det? Jamen altså, nu kan jeg bare konstatere, at jeg havde en kontrakt med min arbejdsgiver om blandt andet EFI, men også en hel masse andet, og det, der er blevet udbetalt bonus på, og sådan er det, og jeg har ikke tænkt mig at betale nogen bonusser tilbage, og alt det der halløj. Så de eksperter, vi har talt med, der kritiserer det, at direktionen har fået bonusser udbetalt, det bidrager til, at man forcerer EFI i værk. De tager fejl, de eksperter. Altså, jeg synes, at den der diskussion omkring resultatløn, og særligt det offentlige, er sådan en lidt underlig diskussion. Altså, hvorfor det? Jamen, fordi at det, vi taler om, er jo... Altså, selvfølgelig er det mange penge, men det er jo ikke, hvad skal man sige, mange penge i forhold til alle mulige andre bonusordninger. Men det er ikke resultatlønnen, der driver mig nogen steder hen. For min skyld skal man afskaffe det.
Skat mangler at opkræve næsten 80 milliarder kroner hos dårlige betalere. Vi er helt opmærksom på, at det er vigtigt at få styrket inddragelsesindsatsen. Skatteministeren mener, at et nyt IT-system vil afhjælpe problemet. Og derfor vil vi lancere det her fælles inddragelsessystem, som meget mere effektivt kan få styr på det her. Da Jesper Rønnow Simonsen og den øvrige ledelse sætter EFI i drift i sensommeren 2013, er medarbejderne lykkelige. EFI var svar på alle vores drømme. Og den første tanke var, at foderne de skulle bare komme om morgenen og hente en bil og en computer. Så var det lige før, at EFI også havde smurt madpakken. EFI, som er introduceret som verdens bedste system, der er ikke en meter tvivl om, at hvis det var lykkes, så var vi her i Danmark blevet verdensberømte. Så lykkelige er de i Skat. I 3 måneder. Siden 2013 har Skat inddrevet gæld fra borgerne via IT-systemet EFI, men systemet inddriver gæld på en ulovlig måde, konkluderer statens advokat, Kammeradvokaten. Skattesagerne er nemlig blevet for gamle, men uden myndighederne har opdaget det. Og advarsler bliver også overhørt i denne sag. Vi har talt med medarbejdere, som advarede. De føler sig i dag presset på deres job i Skat og ønsker at være anonyme. Allerede de første 3 måneder af EFI gjorde vi ledelsen opmærksom på, at der var noget helt galt i forhold til forældelsesfristerne i EFI. Den tog pengene, selvom gælden allerede var forældet. Skatteministeriets interne revision fremhæver et halvt år efter det samme. Det er journalister på Berlingske gravet frem, og de citerer ordlyden fra den interne rapport. SIR anser det for en væsentlig trussel mod retssikkerheden, at Skat foretager inddrivelsesindsatser på ikke-retskraftige krav. Ledelsen har altså fået advarsler fra både medarbejdere og fra en intern rapport. Når man konstaterer problemerne, uanset om medarbejderne har gjort opmærksom på det, eller man er blevet opmærksom på det af anden vej, så er det jo ledelsens opgave at sørge for at få problemerne løst. Forvaltningen må ganske enkelt ikke handle imod lovgivningen. Omkring EFI, hvor der har været tale om direkte ulovlig forvaltning, det er aldeles kritisabelt. Altså hvis det ikke har været så mange af de der, andre møgsager, så tror jeg også, det vil få nogle helt anderledes konsekvenser. Ja, for trods det, at Skat bliver advaret kort tid efter EFI's start, så stopper Skat først den ulovlige inddrivelse 1 år senere, da Kammeradvokaten siger stop. Jeg er svært ved at forstå, hvordan der kan gå næsten 1 år, før du sætter foden i døren og siger, nu går det ikke. Jo, men igen er det jo baseret på, hvad er det for nogle dialoger, som vi har med vores leverandører og deres tilbagemelding til os omkring, sandsynligheden for, at fejlene kan rettes. Kan du forstå, at man kan undre sig over, hvorfor du som direktør i Skat ikke gør noget, du får at vide af dine medarbejdere, at det system, du har sat i gang, det inddriver ulovligt, og du siger ikke stop? Vi havde en lang række diskussioner internt i vores organisation om, hvad der virkede og hvad der ikke virkede i EFI-verdenen. De forskellige advarsler og bekymringer, der var omkring, hvorvidt at tingene foregik ordentligt, jamen de blev jo så håndteret i de dele af Skat, som havde ansvaret for de, henholdsvis, selve inddrivelsesdelen og den tekniske del. Hvordan kan du fortsætte et IT-system, som du får at vide, inddriver ulovligt? I det øjeblik, at Kammeradvokaten med sikkerhed kunne sige, at der var dele af de inddrivelsesskridt, der kørte i EFI, der var ulovlige, jamen så stoppede vi det med det samme. Men hvordan kan I her i Skat ikke være klar over, hvad der er lovligt og hvad der er ulovligt på området? Jeres interne revision siger, at det sker ulovligt. De siger, det mener vi ikke. Og så sender I til Kammeradvokaten, som så siger, jo, det er ulovligt. Hvordan kan I være de eneste, som ikke har forstået lovgivningen? Det tror jeg måske også godt, vi har, men det som er, kompleksiteten i det her, det er en kombination af datakvalitet og den måde, som, IT-systemet fungerede på dybt nede i maven på IT-systemet. Og ja, det tog altså så, en meget grundig kortlægning at finde ud af, at der var simpelthen nogle steder, hvor man ikke kunne garantere, at alle inddrivelsesskridt var lovlige. Det mest spektakulære eksempel på, at Skats ledere gang på gang har overhørt advarsler, er svindelsagen med udbytteskatten. Skandalen om svindel med udbetaling af udbytteskat svulmer fortsat op. Det var galt nok i forvejen, men nu viser det sig, at milliardsvindlen mod skat er endnu større, end det hidtil har været fremme. Svindlen kommer for en dag.
i slutningen af august 2015. Hvis udenlandske selskaber har aktier i danske virksomheder, skal de ikke betale skat til Danmark af deres aktieudbytte. Derfor kan de få refunderet de penge, som skat automatisk trækker. I den her sag har svindlerne bare slet ikke haft aktier i danske virksomheder. De har bluffet sig til at få udbetalt penge, blandt andet ved hjælp af falske aktiebeviser. Med hensyn til udbytte til udlandet, altså, det er jo en prioritering, som jeg ser det udefra, at den nuværende ledelse har været nødt til at lave på et tidspunkt. Vi har stort set ikke mennesker til at lave den her opgave. Også i denne sag har der været advaret på højt niveau. Allerede i 2005 advarer intern revision om, at administrationen af udbytteskat ikke er sikker nok. Og revisionen påpeger problemerne igen i 2010 og i 2013. Det kan man undre, at du har en organisation, der slet ikke opdager, hvad der sker. Og det tror jeg sådan set er, fordi hele ledelseslaget formentlig slet ikke har vidst, hvad det gik ud på. Og heller ikke dem, der har læst den der rapport for intern revision, har vidst, hvad det faglige gik ud på. Men ingen reagerer. Ikke før der kommer et tip fra en udenlandsbank i juli 2015, mere end 10 år efter intern revisions første advarsel. At man ikke allerede, når man får sådan en early warning, at man siger, at der er noget galt her, så vil man jo i normale organisationer skynde sig at se, hvad kan være galt her, og ligesom standse den procedure, der kører, indtil man har opdaget, om det går rigtigt til eller forkert til. Men det er så synligheden slet ikke nogen reaktion, før lige pludselig, at ballonen springer med, at man opdager de kæmpe beløb, og så opdager det svindel. Intern revision har også gjort opmærksom på, at det er for let at snyde med udbytteskatten. Ja. Helt tilbage i 2005, det var så før din tid, også 2010. Men i 2013, der er du jo direktør her. Hvorfor blev der ikke grebet ind da? Altså den interne revisionsrapport, der kom i 2013, blev et direktionsmedlem jo bedt om at følge op på, også fordi at det var i forlængelse af en intern revisionsrapport fra 2010, som også tidligere havde, påpeget, at der var nogle problemer på udbytteskatteområdet. Men det hjalp jo ikke noget? Det gjorde det ikke. Der blev ikke fulgt ordentligt op på de anbefalinger for intern revision, hverken i 2010 eller i 2013. Og hvis ansvar er det? Ja, det er jo så den direktør, som jeg satte til at følge op på de anbefalinger, der lå i interne revisionsrapporter. Men det er vel også dit ansvar som direktør i Skat? Det er jo mit ansvar at sørge for, at der er nogen, der følger op på det. Og det gjorde jeg med det samme. Den her interne revisionsrapport, den kom. Og hvornår blev du så klar over, at det haltede med at få fulgt op på det? Vi var jo klar over, at der blev arbejdet med det, men også der var dele af de anbefalinger, som kom på intern revision, som åbenbart var vanskelige at finde ud af, hvad man skulle gøre noget ved, og derfor blev, tidsfristen for ligesom at afslutte det arbejde med de anbefalinger, de blev udskudt. Det kommer så frem i sommeren 2015, at der er blevet snydt for mere end 9 milliarder kroner. Hvordan har du det med det? Det synes jeg er helt forfærdeligt. 5 andre chefer er blevet sendt hjem. De er ikke fyret, men de er blevet sendt hjem. Du er her nu. Hvordan skal vi forstå det, at de er blevet sendt hjem? Det er jo sådan, at før jeg kan tage stilling til, om der skal ske tjenstlige konsekvenser for dem, jeg har hjemsendt, så er jeg jo nødt til at afvente, at der er afdækket det, der nu engang skal afdækkes her under den undersøgelse, som Rigsrevisionen jo altså arbejder på i øjeblikket. Den direktør, som Jesper Rønnow Simonsen har sendt hjem i september, da skandalen kommer frem, hedder Jens Sørensen. Dagen efter vores interview bekendtgør Skat, at Jens Sørensen vender tilbage til Skat, hvor han nu skal være kontorchef i Aalborg. Beslutningen er altså truffet, inden undersøgelsen fra Rigsrevisionen er offentliggjort. Den, som Jesper Rønnow ellers siger til os, han vil vente på. Hvis ikke Jens Sørensen bærer ansvaret, hvem gør så? Det har vi stadig ikke fået svar på. Okay, men hvis man var handlekraftig og lydhør i toppen, hvorfor går det så galt? Måske er det værd at se nærmere på mange års heftige ændringer i måden at lede og organisere Skat på.
Sammenlægningen af landets skattecentre har betydet færre kroner i statskassen. Skats nye struktur betyder, at Skat og Skatteministeriet fusionerer, at der nu er langt færre ansatte i Skat, og at der er lavet en ny strategi for at få fat på skattekronerne. Jeg har hele tiden sagt, at Skat skal både være en servicevirksomhed og en kontrolvirksomhed. Da man tilbage i 2005 lægger den kommunale og statslige skatteforvaltning sammen til Skat, indfører man også en ny måde at drive organisationen på. Det er en del af hele det her New Public Management-bølgen, som er kommet inden for den offentlige sektor. Og New Public Management er ligesom en idé om, at man har set bureaukratiet eller den offentlige sektor som ineffektiv, som omkostningstung og som havende brug for nogle reformer for ligesom at komme lidt mere op i gear. Nu bliver medarbejderen ikke længere mål på, hvor mange kontroller, der bliver udført. Den nye styreform, man så går over til her fra 2007 og frem, der har man effektmål, hvor man kigger på nogle mere overordnede mål, som ligesom ligger uden for den produktionsskat har. Men for eksempel, at man skal højne regelefterlevelsen hos borgere og virksomheder, og man skal have en høj kundetilfredshed. Det lyder godt, men i praksis ramler de nye idéer sammen med nedskæringerne i medarbejderstaben og de konstante ændringer i og af organisationen. Vi havde en leder indtil 1. januar i Svendborg, noget der hed vejledningen. Den blev så splittet op 1. januar, jeg tror så fik vi så en leder, og han sad i dels i Middelfart og dels i Odense, kom ned til os. Så omkring jeg kan ikke huske det var 1. marts, 1. april, så blev vi igen delt op. Nogen kom til noget, der hed vejledning i Aarhus, og nogen kom til kundeperson, som lå i Svendborg, Odense, Middelfart. Og der havde vi en leder, det havde vi så en måned. Så fik jeg en ny leder, der sad i Ribe. Og her fra 1. i 8. så har jeg så fået en leder, der sidder i Horsens. Ja, og jeg snakkede lige med en i går ud fra Middelfart. Hun har haft 11 ledere på 2 år. De der hyppige organisationsændringer, de har givetvis været særdeles skadelige i forhold til løsningen af de problemer, man står med. Det betyder jo så, at der er konstant uro, der er konstant usikkerhed med hensyn til, hvordan ledelsesforholdene er. Det betyder selvfølgelig også, at når man laver ændringer på de overordnede ledelsesmæssige niveauer, jamen så vil der være rigtig mange af de ledere, som savner overblik. I dit perspektiv, har det været fornuftigt med så mange organisationsændringer på så kort tid? Altså et eller andet sted, så er organisationsforandringer og ændringer i den måde, man arbejder på, er jo en naturlig del af at være en organisation eller en virksomhed. Men det ser ikke ud til, at de organisationsændringer, der har været i Skat de seneste 10 år, har været særlig produktive. Jamen, hvis du kigger på fusionen tilbage i 2005, der var der lige knap 13.000 ansatte, nu er vi 6.400 ansatte, og vi sørger altså stadig for, at der kommer 1.000 milliarder i statskassen. Så lige præcis det der med at være produktiv, det kan man da roligt sige, at det har Skat der rent faktisk været. Men hvordan kan du sige, at det der er blevet snydt for mere end 9 milliarder kroner i udbytteskat, for eksempel? Det er da ikke særlig produktivt. Det er fuldstændig rigtigt, men det er jo det her med, hvordan, hvad er hvad her på en eller anden måde. Altså, hvis vi kigger på vores grundopgave, som blandt andet handler om, at knap 5 millioner danskere skal betale skat af deres økonomiske aktivitet. At der skal betales registreringsafgifter i ens bil, der skal betales ejendomsskatter osv. osv. Men undskyld, jeg afbryder. Er det ikke lige præcis det der problemet, at den almindelige dansker betaler sin skat, men dem, som virkelig snyder systemet for store beløb, dem får ikke fat i? Ja, altså hvis du kigger på, hvis du tager udbyttesagen og svindelsagen der som eksempel, så er det jo helt klart et eksempel på, at her har vores kontrol med udbetaling af udbytterefusioner og vores kontrolmiljø i det hele taget omkring det her med udbytterefusioner har simpelthen ikke været godt nok. Det anerkender jeg fuldt ud. Medarbejderne mærker ikke bare lederuroen. De mærker også ledelsens nye krav til måden, de skal arbejde på. Den nye medarbejder, der kommer frem i skattecentrene, det er en, der er mere serviceorienteret, som skal kunne servicere borgerne, som skal kunne vejlede borgerne, som skal være god til at lave projektarbejde, kunne lave projektbeskrivelser, leverancer og succesmål. Problemet er bare, at det ikke er den slags medarbejdere, Skat har i forvejen. Den gamle skattemedarbejder, det er en kontrolmedarbejder. Det er en, der kan momsloven og skatteloven og juraen og tekniske
elsker at aflæse regnskaber, kan lide tal og statistik og jura og er sådan en lidt fagnørd. Og de gamle medarbejdere lider i det nye system. Jeg kørte engang ud for at tjekke en mand, som havde bedt om at få flere 100.000 kroner tilbage i moms, fordi han havde købt en vindmølle. Da jeg bad om at se den, var den der jo ikke. Den slags kontroller laver vi ikke mere. Det er ledelsens ønske, at SKAT skal bruge mindre tid på at kontrollere borgere og virksomheder og bruge mere tid på at vejlede dem i det, de skal betale i skat. Der mener jeg klart, at noget af den der traditionelle bureaukrati, som man ellers har skilt ud, er måske noget af det, som SKAT skal finde tilbage til, fordi det er jo det, der gør, at vi har en retfærdig og effektiv skatteforvaltning. SKATs egne analyser viser, at det nu er mere end hver anden virksomhed, der har fejl i selvangivelsen, at hver 10. snyder bevidst, og at færre virksomheder end nogensinde før oplever, at der er en stor risiko for at blive opdaget, hvis man snyder med skatten eller arbejder sort. Vi har ofte den situation, hvor medlemmer ringer ind til mig og siger, at faktisk finder jeg fejl. Og de fejl, dem må jeg så ikke tage mig af, fordi jeg er omfattet af et projekt og må kun koncentrere mig om den opgave. Så det vil sige, at vi lader altså faktisk guld ligge på gaden, som ikke bliver samlet op. Hvorfor må de ikke som i gamle dage tage ud og samle 500.000 op, når de opdager, at en har snydt med skat? Altså, vi har jo de rammer og ressourcer, vi nu engang har i skat. Og det er jo også med til at bestemme, kan man sige, hvad er det for et kontroltryk, man sådan vil have i samfundet på skatteområdet. Men det er ikke sådan, at hvis man som skattemedarbejder er i gang med at revidere et eller andet, og man står lige ved siden af, at der er også 500.000 et eller andet sted, der er snydt for, hvis det er det, der er tale om, så har den pågældende medarbejder faktisk en pligt til og også at tage den sag. Men noget kunne tyde på, at det budskab så ikke er kommunikeret tilstrækkeligt godt ud til samtlige medarbejdere i organisationen. Der er stadig masser af rum og plads til debat og diskussion om lige præcis det der, fordi det er sådan inde at røre ved kernen af noget af den omstilling, som vi prøver at arbejde med. Ja, kontrollen har i hvert fald ikke været god nok. Ikke på udbytteskatten, ikke på gældsinddrivelsen, og for blot få uger siden ramte et nyt svigt overskrifterne. Momskontrollen skal skærpes for at komme momsvindelen til livs. Så sandheden er jo, at skat er udfordret på en række områder, og der er de ressourcer, der nu er til rådighed. Et tocifret milliardbeløb mangler som følge af svindel med moms. Kaos er det ord, der går igen hos de medarbejdere og eksperter, som vi har talt med. Forløbet omkring SKATs ledelse, det har i virkeligheden været meget mere kaotisk, end det man ser i masser af andre situationer, hvor der opstår problemer, og hvor man i den offentlige sektor så kan være meget hurtige til at skille sig af med topcheferne. Men her var der så mange forskellige ting i gang, at de ting her, de blev aldrig koblet sammen med hinanden. Vi har en ledelse i SKAT, for hvem der klæber sig nogle rigtig, rigtig dårlige sager til. Og det kan godt være, at de har været i god tro. Det kan godt være, at de har handlet på den viden, de har haft. Men de er stadigvæk udfordret på deres legitimitet. Altså har medarbejdere, har danskere og har politikerne tillid til, at de her mennesker, som har nogle meget, meget dårlige sager i rygsækken, er det dem, der kan bringe SKAT videre. Er du så den rette mand til jobbet nu? Ja, altså nu sidder jeg jo så stadig, og man kan sige, at det har været selvfølgelig en diskussion undervejs. Og jeg kan jo både selvfølgelig glad, men også lidt ydmyg konstatere, at ministeren stadig mener, at jeg er den rigtige mand til jobbet. Og så jeg arbejder fortrøstningsfuldt videre. Det var ledelsens svar, men jagten på ansvaret fortsætter på Christiansborg. Der har været 8 skatteministre i løbet af 10 år. Hvorfor har de ikke sagt stop? Ansvaret, det vil opfatte, at sådan set ligger hos politikerne. Der er så mange partier, som har en lod i ansvaret for de problemer, der er opstået. Det undrer mig i hvert fald, at man ikke er villig til at stille op, og ikke mindst forholde sig til de problemstillinger, som vi alle sammen har et vist medansvar for. Hvorfor er du ikke interesseret i at finde ud af, hvem der er ansvarlig for de, kan man næsten kalde det, fatale beslutninger, der er truffet i SKAT?